Hallo drenge, jeg har en fucking sindssyg idé. Der er en, der skal løbe med min gun. Så løber jeg med 2 granater. Ramte du mig? Det ved jeg ikke, men det var der i hvert fald. Bange du mig? Jeg kan jo ikke høre det, så jeg er jo ikke død. Jeg er jo ikke død, hvis du har ikke banget mig. Jeg sætter lige, du er død. Du kan ikke gå hen til mig uden at pege på mig med et våben. Hvad så, hvis man kommer hen og siger sådan, at du er død? Så er jeg jo ikke død, du peger jo ikke på mig. Ja, helt nok.